I aften, der skal vi spille Last Light. Last Light er et strategisk sci-fi-spil, hvor vi spiller som forskellige alienracer, der kæmper om det sidste lys fra en døende stjerne. Alle har de samme 6 actionkort og vælger handlingerne samtidigt, så tempoet det er højt og ventetiden den er lav. Vi bygger rumskibe, udforsker planeter, udvikler teknologier og støder uundgåeligt sammen i kamp, indtil en når 20 point og vinder. Spillet lover, at det hele kan klares på omkring 1,5 time. Det var et ganske hyggeligt spil. Det gik godt. Jeg vandt. Det var dejligt. Det er altid godt med en lille sejr at komme hjem på. Og så tog vi også lige en runde af det her. Moon Colony, som er et spil, hvor det hele går galt. Det skal det gøre. I Moon Colony Bloodbath er vi taget afsted for at kolonisere månen. Vi har det hele med. Ressourcer, mad, penge, mennesker og ikke mindst robotterne. Intet kan gå galt. Spillet det beskriver sig selv som et engine building, engine losing brætspil. Og alt går galt. I sidste ende så handler det om at være den, der er bedst til at håndtere sin totale undergang. Total elskværdig kaos. Det var et godt spil. Jeg vandt ikke. Jeg blev nummer 2 med 21 point op til 35 til sejrherren Stefan. Og så sluttede vi også af med et lille hyggeligt afslutningsspil. 10 Minute Heist, tror jeg det hed. En lille hyggelig set collection spil. Det var sgu også meget sjovt. Jeg blev nummer 2. Stod egentlig lige med Mark, men så var der en tiebreaker rule. Den tabte jeg til. Alt i alt, det var en rigtig, rigtig hyggelig spilleaften. Kommenter gerne ned under, hvis du har været ude at spille i aften. Hvad spillede I? Var det fedt? Hvordan gik det? Vandt du? Tabte du? Skide være med det. Men tak for aften.